Deres Majestæt, kommissær, overborgmester, formand og direktør, kære alle fremmødte. Velkommen her ved kanten af København, hvor byen møder havet, hvor Danmark møder verden. Vi står i dag med ansigtet vendt mod det blå Danmark. Det er et særligt sted at mødes, for havet har altid været en del af vores identitet. I dag indvier Hans Majestæt, kongen, Danmarks nye landstrømsanlæg til krydstogtskib fra hele verden. Og det er et vigtigt skridt mod en grønnere og mere bæredygtig søfart. En gang var København blot et lille fiskerleje. Nu ligger nogle af verdens største krydstogtskibe til her ved Oceankaj. Og når der er fuld belægning på krydstogtskajerne, så taler vi om ca. 20.000 mennesker i døgnet. Det er nogenlunde lige så mange, som bor i en gennemsnitlig provinsby. Det kræver energi. Det kræver meget energi. Nogle projekter handler om teknik, andre handler om mennesker, andre igen om lederskab. Det her, det handler om alle tre dele. Det er et konkret eksempel på, hvordan vi kan få udledningerne ned, få renere luft og tage lederskab i den grønne omstilling. Og det er vigtigt, for når andre trækker sig tilbage fra klimakampen, må vi i Europa tage et skridt frem. I dag indvier vi som sagt Europas største landstrømsanlæg. Det er et anlæg, som vil forbedre luftkvaliteten, gavne miljøet og gøre turismen i København mere bæredygtig. Derfor har jeg glædet mig længe og meget til i dag.